Så der Press blev inviteret privat til far hjemme hos Boulogne. Det glæder mig til. Hjemmelavet far. Det kan ikke blive bedre. I'll walk through the valley of the Hvad for en var min sko? Der. Det var min. Det er så fint. Så blev jeg inviteret hjem til Boulogne for at teste hans far. Mm-hmm. Jeg er meget spændt. Jeg har prøvet far over hele verden, men nu er det Boulognes far. Hvis den ikke er god, så er det sidste gang, han ser mig. Jeg har ikke testet den. Ja. Ej, vi er spændte. Gør jeg? Det er lov, han tager billeder af grøntsager. Se, hvad jeg har. Højsindsov. Jeg ved ikke, om man skal komme det i. Hvor gør jeg det på? Ja, nej. Hvem har sagt det? Det er lige godt, siger jeg. Der er kødboller. Rej. Og bib, ikke? Slej bib. Så meget spændt her. Om det er til 1 stjerne eller 5 stjerner. Først skal vi lige smage nudlerne. Han er dygtig, ham der Boulogne her. I skal prøve at komme og smage det. Hvis jeg får tømt hele den her skål, så er det fordi, det er godt. Så vent lige til et par minutter. Så er næsten slut med den her far her. Jeg føler som om jeg ikke har fået noget, men det hele er bare røget ned på 2 minutter. Så må så. Ja, så er jeg lige blevet færdig med Boulognes far. Skal jeg til at give stjerner? Han er i hvert fald bestået. Han kan noget, den dreng der, ikke? Han er bedre end sin bror og søster. Bedre end sin mor også, ikke? Det er godt. Det virker godt. Der må måske lige et par trin til. Men på vej. Man kan ikke blive master for første dag, men han gør det super. Vi kan godt være stolte over ham. Har du mere? Jeg har kun fået en lille børneportion. Det er jo ikke nok til mig. Og ingen chili. Min fejl. Boulognes fødder var super god. Den smagte fantastisk. Giver den 4 ud af 5 stjerner. Omgivelserne. Fantastiske omgivelser. Hyggelig atmosfære. Selskabet. 5 point. Selskabet er jo også formidabelt, så det er jo hun godt selskab. Gør også, at fødderen den smager godt. Ja. Lækker fødder. Gode boller. God kød. God rejer. Jeg synes, at jeg vil give ham 4,5. Fordi at jeg synes, det smager rigtig godt. Der er grøntsagerne, der er chilien. Og rigtig god fond. Og godt selskab. Gode omgivelser. Så 4,5. Hvorfor ikke 5? Vi mangler lige roastbeefen. Det lækre kød til allersidst. Så får han 5. Men 4,5 indtil videre. Jeg giver 4 stjerner til Boulognes far. Fordi den var god. Der var alt
kød i, som jeg kunne tænke mig, og i dag var der så ekstra rejer. Det havde jeg ikke forventet i en fadborg, men det var også lækkert. Det var perfekt, der var det hele. Der var grøntsager, der var vietnamesiske grøntsager, chili og hoisinsauce, chili, alt hvad jeg egentlig plejer at komme i. Men grunden til, at den ikke lige får 5 stjerner, det er fordi, at Den smagte jo perfekt og godt, men der var ikke noget wow i det, ikke? Der manglede måske lige den der wow, det her, det er virkelig, virkelig lækkert, så den lige kunne komme op på 5. Men den smagte rigtig godt, og bedre end mors. Ja, sorry mor. Bedre end mors far. Lige på grænsen til Hars far, men også kun lige, ikke? Sorry, Har. Men det var godt, og det var godt selskab, det var hyggeligt, det er dejligt. Jeg er sammen med nogle dejlige mennesker, nogle jeg holder meget af, som også får 3 stjerner. 4. Men det har været dejligt, og jeg siger tak til Boulon og lillesøster og svigerinde og for hyggeligt selskab. Også lille Ali her, som er ved at slikke. Så har jeg lige fået Boulons fad. Sorry. Jeg fik lige en af bollerne kald i halsen. Og chilien også. Nå. Så skal jeg vurdere Boulons fad.